Den Astronomatic, den henvender sig til jer, der er ved at rette jeres matematikrapport. Jeg har taget en tilfældig rapport her, som jeg har fået afleveret. Og I kan ikke se, hvem det er, der har afleveret, men den, der har lavet den, vil nok kunne genkende noget af det. Det jeg starter med at kigge på, det er, om der er en indholdsfortegnelse. Og i den her indholdsfortegnelse, den er rigtig fin, men som I alle sammen kan se, så mangler der rent faktisk en problemformulering og en konklusion. Det burde jeg have skrevet en kommentar til herude. Nogle af dem har jeg kommenteret på den måde, andre har jeg ikke. Det er ikke et krav, at der skal være det, men det er en fordel for jer selv. Så når jeg for eksempel går videre ned og kigger her på mit dokument, så er det også vigtigt, at jeg for eksempel går op og ser, hvor er det egentlig, jeg står hen. Jeg står i et Word-dokument, og hvis jeg kigger på, så har jeg faktisk markeret den, der hedder gennemse heroppe. Så gennemse, der har jeg mulighed for at registrere ændringer. Og i de ændringer her, der er der markeret alle. De her, de skal være ligesom oplyste, for at man kan se de her ændringer, som jeg laver. Når jeg går videre ned på siden, så vil man kunne se nogle markeringer på, hvornår jeg har lavet nogle rettelser. I det her tilfælde, der har jeg lavet her, jeg har skrevet funktionen i stedet for her. Så en kommentar har jeg sagt, i stedet for bare at skrive f af x, så skriv funktionen, så man ved, hvad det er for en. Så det er en kommentar, jeg har lavet. Det er en måde at lave kommentering på rapporten på. Så kan man jo vælge at skrive den funktion ind til det sted her, hvor man siger f af x er lig med. Det er op til jer, om I vælger at benytte jer af de kommentarer, jeg skriver. Men jeg vil sige, at I skal have en rigtig god grund til ikke at gøre det, fordi når jeg har skrevet en kommentar, så er det fordi, at det kan være med til at gøre den bedre. Når jeg så går videre ned i rapporten her, så kan I se, nu er der sådan en markering herude i siden. Den markering som sådan en streg, det betyder, at der er sket en rettelse. Og mine rettelser, de er med grønne. Så det betyder altså, at i det tilfælde, så har jeg faktisk rettet en stavefejl. Så jeg har ikke rettet alle jeres stavefejl, men det er faktisk vigtigt, at I kigger jeres rapport igennem, så at der ikke er nogen stavefejl. Så jeg har rettet nogle stavefejl for ligesom at gøre opmærksom på, at det er faktisk også vigtigt, at der ikke er stavefejl i sådan en rapport. Så har jeg herinde, der har jeg så også ændret skriften. Det vil sige, der står, at der er hævet skrift, så det vil sige, det her i anden, det har jeg faktisk i stedet for det stod som den her hat, så har jeg lavet den om, så jeg har skrevet slettet hatten, det kan I ikke se, men der er en sletning her på, og så har jeg skrevet i anden. Hvis jeg for eksempel er den, der indehaver rapporten, så tænker det kunne være en god idé, den her rettelse vil jeg faktisk gerne, den vil jeg gerne acceptere. Så går jeg herop i acceptere, så har jeg mulighed for at sige, acceptere denne ændring, og så kan jeg klikke på den. Så klikker jeg på den en gang, og så får jeg rettet den her ting, som jeg har sat ind, altså det vil sige den rettelse, jeg har lavet, så det står 2x i anden med hævet skrift, i stedet for at vi bruger det tegn, som er hatten. Så er min rettelse gået igennem, det er det, jeg har ligesom rettet på den her rapport. Det kan også godt være, at man siger, nu er det så glemt et x her. Det kan være, at jeg siger, jamen den her ændring, der er her næste gang, den her, den vil jeg for eksempel, jeg vil gerne have accepteret, men nu viser jeg lige, hvad jeg skal gøre, hvis jeg afviser den. Hvis jeg afviser den her ændring, altså går over i det andet billede og siger, afvis den her ændring, så kan man sige, at den rettelse, som jeg havde lavet med det x, der skulle stå her, fordi at det mener, det er jo en rigtig del af funktionen, så bliver min rettelse faktisk ændret, eller på den måde, den bliver slettet. Så det er altså den måde, I kan gå ind og lave jeres rapport på. Så hvis I går ind og accepterer de rettelser, jeg har lavet i rapporten, så bliver det automatisk skrevet ind. Hvis I går ind og afviser den, så bliver det altså automatisk slettet. Går jeg lige ind og fortryder, og så siger jeg så, jamen jeg ved, der skal stå x her, så derfor går jeg altså ind og laver en accept af den her ændring. Og så kan I se, så kommer det til at stå der. Hvis nu jeg skal, det her total, det vil jeg egentlig også gerne acceptere. Jeg vil gerne acceptere den her ændring. Så kan I se, nu forsvinder den her streg, der var herude. Så nu kommer den til at stå i forhold til den rettelse, jeg har givet. Det er altså på den måde, man kan prøve at
gå ind og rette sin rapport på. Det vil sige, at man kan gå ind og gøre noget ved de kommentarer, der står ude i siden, og man kan gå ind enten og afvise eller acceptere de ændringer, jeg har lavet. Her har jeg også lavet nogle ændringer. Så det vil sige, når der er, I kan se, at jeg har slettet noget, så bliver den streget over, så der ligesom er en gennemstregning igennem ordet. Og så det, der står med grønt med streg under, det er så de ting, jeg faktisk har tilføjet. Så de her ting, der står med grønt, jeg retter ikke med rødt, jeg retter med grønt. Så derfor kan I se, at jeg har så skrevet nulpunkter for funktionen f af x, og så har jeg så skrevet funktion, hvad funktionen er, betyder også, at y er lige med 0. Så det er altså den rettelse, hvis man accepterer de her ting, så er det det, der kommer til at stå der, og det vil sige, at de andre ting, de bliver så slettet. Fordi jeg har faktisk lavet en sletning her på forskrift, og men denne formel virker kun hvis. Så hvis jeg for eksempel går ind og accepterer dem, så går jeg ind og stiller mig foran, går ind og siger acceptere, acceptere eller gå til næste, og så her siger acceptere denne ændring, acceptere og gå til næste, og acceptere her også, og så går jeg ind og accepterer igen, og så bliver jeg ved med at sige acceptere den ændring. Lad være med at acceptere alle, fordi det skal være sådan, I har styr på, hvad I har lavet. Nu har jeg accepteret den her hævede skrift også, hvor det står minus 4x i anden. Nu går jeg ind og siger acceptere og gå til næste. Det her betyder også, at det er det, jeg har tilføjet. Det vil jeg egentlig gerne acceptere. Så accepterer jeg denne ændring. Så har jeg slettet det her med denne form virker kun. Så prøv at se, hvis jeg accepterer den her ændring, så bliver det altså slettet. Så det forsvinder altså det, jeg har sagt. Det synes jeg, det skal slettes i rapporten. Så hvis man accepterer det, jeg har ligesom lagt som en kommentar, eller det, jeg har rettet ind, så bliver den altså bare slettet i rapporten. Så hvis man bliver ved med at gøre det her, så man hele tiden har styr på, hvad er det for noget, jeg gør, acceptere eller afvise. Så det vil sige, at nu kommer der til at stå den sætning, som var svær at se før, nulpunkter for funktionen f af x lige med minus 4x i anden plus 10x plus 2, betyder også, at y er lige med 0. Så det er en måde, de her, når jeg laver registreringer direkte i dokumentet, og når nu at jeg for eksempel har lavet nogle kommentarer, så har jeg skrevet, hvad bruger man tabellen til i det her tilfælde, så er det faktisk en god idé, at man ligesom prøver at lave en forklaring. Først sige, lave en indledning, så hele tiden husk at tage læseren i hånden. Det er en lille hjælp til, hvordan at I kan rette jeres rapport. Jeg håber, det kan hjælpe jer. Rigtig god fornøjelse.